vi er jo et innovativt dyr, også mennesker. Vi har jo lavet redskaber lige så lang tid, som historien i hvert fald går tilbage. Og de redskaber har vi hver eneste år forsøgt at forbedre igen og igen og igen. Så det giver jo god mening at skabe en maskine, der kan i sig selv lave innovationer, eller kan hjælpe os med at mange gange vores effektivitet i innovationer. Det giver jo god mening, at det her det er opstået på et eller andet tidspunkt, eller at det vil opstå. Hvad tænker du om det? Nu har du set, hvad ChatGPT kan. Det er trods alt også, der styrer den. Hvad tænker du om en AI, der kan træffe beslutninger selv? Vi snakker også om, der er også nogen, der snakker om droner, der kan altså selv træffe beslutninger om, hvornår de skyder i krig og sådan noget. Ikke? Jeg kan være bekymret. Nogle gange så tænker jeg direkte, godt jeg ikke lever, når at det er robotter, eller det er sådan på min generation, så kalder vi det robotter, der kommer til at tage over. Det radioprogram, jeg hørte forleden dag, der forsikrede den her forsker mig om, og det kommer jeg til at holde ham op på, jeg ved ikke, hvem han er, at vi kommer aldrig til at lære dem sympati. De kan ikke sympati og empati. De kan ikke nuancere. Det er mennesker, der putter ting ind, og det der, som vi andre er tillært ved at blive taget godt af, og blive taget op og blive krammet og blive set i øjnene, og det kan du ikke lære, de her ting. Og det gør, at menneskeheden vil sejre til sidst. De gode værdier vil sejre til sidst. Men jeg gentager lige, jeg tror, jeg er lidt glad for, at jeg ikke kommer med der, hvor vi har en tibi, og vi har førerløse biler, fordi risikoen ved at have førerløse biler er for eksempel, at vi glemmer at køre bil, og så kan du så spørge, og hvad så? Ja, det mener jeg ikke. Jeg kan i hvert fald huske, at vi havde de her eksempler her med folk, der snakkede om, at du kommer aldrig til at kunne 100% forsvare sådan en bil der, en førerløs bil, mod et hackerangreb. Altså, så for at forestille dig en eller anden politisk leder, hvor der er en opposition, altså det kunne være sådan et land som Rusland, ikke, hvor at oppositioner, de er bange for at miste deres liv, ikke? Det har vi jo set med, hvad hedder ham der, Wagner-dyven der, der røg ned med et fly. Yes, ja. Så det er jo bare et eksempel, og så var der også ham der oppositionslederen, der var blevet forsøgt forgiftet, eller blev forgiftet, ikke? Ja, og nogen falder ud af vinduet. Ufattelig mange falder ud af vinduet. Ja, lige præcis. Ja. Og det kunne vi jo bruge sådan en hel time på, bare at kigge på alle de lande, hvor at man ikke har sådan helt de samme rettigheder. Må jeg godt lige stoppe dig? Når jeg hører sådan alvorligt noget som det her, så kommer jeg til at lave lidt sjov med det. Så hvis jeg nogensinde kommer til Rusland, så vil jeg sige, vil du have en kop te? Så vil jeg sige, nej, jeg drikker kaffe. Mm. Og det er den måde, jeg kan overleve i, at verden den er så vild, at så kommer jeg til at lave lidt sjov. Ja. Undskyld. Ja, men jeg tror, det er helt naturligt, at man får en eller anden form for forsvarsmekanisme, der ligesom kommer op i en i sådan en situation her, ikke? Fordi at det er jo vanvittigt. Ja. Det er jo vanvittigt. Men det er også bare et problematik med teknologien, at vi kan jo se, en ting er, at der er sådan noget som scammer, som du også lidt henviste til tidligere. Men altså, hvordan kan man sikre sig, at en førerløs bil ikke kan blive hacket? Det kan du i teorien, ikke? Den kommer jo til at være koblet op på en server, og den kommer jo til at køre efter et eller andet data pattern. Den kommer, og det kan jo selvfølgelig blive hacket, eller bare blive slukket for, mens bilen den kører. Og det vil sige, der er jo sådan en hel masse problematikker, der opstår med hele den her teknologiske udvikling her. Også bare, og det er en lidt gammel pointe, måske faktisk i virkeligheden, det er jo blevet meget populært i 80'erne, at det snakker om ekspertsamfundet. Ja. Og det er jo også noget, vi ser i dag. Det er sådan, at jamen nu er det så svært ikke at være generalist inden for et felt. Altså, det er svært at vide det hele. Det er svært at vide nok til at kunne træffe sådan gode, brede, fordømmende beslutninger. Fordi at du ved bare, at der er så dybt et hul af viden, du skal ned i, for at kunne sætte dig ind i, hvad er den her teknologi i virkeligheden, og hvordan kan den bruges på godt og ondt, og hvad er risiciene egentlig ved det, og så videre, så videre.